en verden, som er mere og mere præget af penge, kan man være fristet til at tro, at en udvalgt skare får adgang til succes og lykke, mens resten kører træt i karriereræset om at bide i græsset. Sådan er det faktisk også for nogen. Forsøg viser, at folk med en negativ indstilling har sværere ved at acceptere andres succes end folk, der ser positivt på tingene. En anden teori går ud på, at man selv bestemmer sin egen succes. Man skal bygge sig selv op indefra, og ikke bygge sig selv op ud fra nogle ydre ting. Ikke? Det er jo også noget med at synes, at man selv er noget værd, eller synes, man har værdi. Fordi hvis man synes, man har værdi, eller synes, man er noget værd, så bliver man heller ikke misundelig over, at naboen skræsser grønnere. Alle mennesker har deres individuelle proces. Man kan ikke sammenligne. Det er kilden til ulykke. Så lad være med at kigge til siden. Det skal forstås sådan, at succes er opfyldelsen af ens egne mål. Hvad er du gang i? Er det ikke rimelig åbenlyst? Jeg er ikke farver jo. Efter hvad? Det gode liv, som et... Gode liv? Ja, det gode liv. Hvis alle havde som succeskriterium at blive USA's præsident, ville rigtig mange blive skuffede. Stiller man omvendt realistiske mål for sig selv, kan man være stolt over at have nået dem. Det er at lære at tabe, men også like vigtigt, det er at lære at vinde. Og en av de ting som jeg setter veldig høyt, det er ydmykhet. Ydmykhet til livet. Mange mener, at lykke opnås ved velstand. Men stræber du efter et liv i et stort hus, vil du se, at det ikke gør dig lykkelig, men at du blot vil have et endnu større hus. Den følelse, vi får af materiel lykke, varer så kort ved, at vi glemmer den kort efter. Skejser, Mons, Gryn. Kært barn har mange navne, og penge er ingen undtagelse. Men kan man være lykkelig uden? Vi spørger vores 2 eksperter. Altså selvfølgelig kan man ikke være lykkelig uden penge overhovedet. Det er jo umuligt, det er jo en eksistens, der står på spil. Så på den ene side kan du jo godt, afhængig af hvem du er, det gælder om at finde ud af, hvem er jeg, hvad gør mig lykkelig. Og der må man sige, at 90% af livets lykkekilder, de er sådan set, de er fuldstændig gratis. Den rene luft, havet, skovene. Så det vi kæmper om, det er jo de sidste 10%. Et godt liv, det kræver desværre, at man har nok penger. Det er ikke bra at have for mye penger, men heller ikke at have for lite penger. Jeg tror, at man er lykkelig, hvis man kan nøje sig med at have nok penger. Penger, det er blitt mer en sykdom i vårt samfund en kur mot et dårligt liv. Jeg har mødt mennesker, som rent faktisk kan leve med meget lidt, og de har en evne til at kunne fokusere på det, der er væsentligt for dem selv. Men for de fleste mennesker, så er mere penge lige med mere lykke. Hvis jeg for eksempel er en fattig bonde i Afrika, så gør det mig lykkelig, at min høst er god. Så man behøver altså en smule penge. Men studier foretaget i USA viser, at lykkeniveauet ikke steg synderligt, da amerikanernes rigdom blev tredoblet fra 1946 til 1976. Det er bemærkelsesværdigt, for hvorfor så overhovedet arbejde? Forskere er kommet frem til, at mennesker tvinger sig selv til at synes om arbejde, da samfundet ellers ville bryde sammen. Det er godt at give penge væk. Hvis der er noget, der kan give sand lykke, er det at gøre noget for et andet menneske. Og det at have familie og venner er veldig vigtigt. Det kommer ikke kun an på andre, men også på sig selv. Man skal også lade sig inspirere av omgivelsene. Hvis man for et øjeblik bare glemmer sig selv og gør noget ren og skær næstekærlighed, vil det gøre begge parter glade. Man skal både lære at elske og lære at blive elsket. Så står vi her ved vejs ende uden nogen klar definition på det gode liv. Det kan være noget for mig og noget helt andet for dig. Måske nyder du, ligesom Annette, at ride, imens andre hellere vil hygge sig derhjemme. Sådan er det forskelligt fra person til person. Det handler om at føle sig tilfreds
at have det godt nok. For å kunne ha et godt liv, det er stabilitet, mobilitet, og innenfor mobilitet så ligger også frihet. Og det er det som da skaper en harmoni og grundlaget til vårt liv. Hvis vi vender tilbage til Danmark, er danskerne flere gange kåret til at være verdens lykkeligste folkeslag. Men er det blevet sådan, at man føler en forpligtelse til at være lykkelig? At man da er lykkelig, når man er velhavende? Hvor realistisk er for eksempel denne situation? Hej Morten. Længe siden. Ja, hvordan går det? Det går da meget godt. Set i forhold til denne. Hej Morten. Hej Kenneth. Går det godt? Nej. Jeg mister mit hus. Min kone er utro. Det går lort alt sammen. Det er helt bare noget lort. Hvem ved, hvordan verden ser ud om 10, 100 eller 1000 år? Måske opfinder man en robot, der kan gøre alle lykkelige. Men hvordan vil mennesker forholde sig til det? Er det løsningen på alt, eller vil man bare vente på den næste nye model? Det handler alt sammen om indstilling. Hvis du vælger ikke at synes om dit eget liv, kan ingen gøre det godt for dig. Lykken kommer indefra. Vi har dog alligevel fundet et par ting, som mange mennesker har til fælles, når det handler om at være lykkelig. Du skal have opfyldt dine basale behov, for ellers kan du ikke leve overhovedet. Du skal bruge tid sammen med andre mennesker. Sådan finder du ud af, hvem du selv er, og du kan lære meget. Du skal ikke sætte dig urealistiske mål, men mere lytte til dig selv og finde ud af, hvad du virkelig vil. Hvis der er noget, som er løst og diffust, så er det begrebet lykke. Dog jagter vi det, som Flemming her, som var lykke noget konkret. Jamen kan du ikke se det? Det er det jeg siger. Det er jo lige der. Nej. God liv. Det er lige her. Det er det gode liv. Det er svært at finde noget, man ikke helt ved hvad er, når man ikke engang ved hvor man skal lede. Det handler om at tage en beslutning om, at man godt vil have et godt liv. Og hvordan får man det? Hvis man kan mærke, at man ikke har et godt liv, så er det noget med at sætte sig ned og så sige, okay, hvad er det, jeg kan tilfreds med? Jeg kan sige, at man kan jo have en vis tilfredshed, når man har tag over hovedet, og man kan forsørge sin nærmeste osv. Men alligevel vil man helst være kunstmaler i sit hemmelige liv. Ikke? Men det er bare umuligt eller urealistisk osv. Ja, men hvis man nu havde penge til det, så var det måske realistisk. Det kunne også være, at man prøvede det måske i et år, og så fandt man noget, at man hellere ville tilbage igen. Men den form for frihed, det er jo det, som jagten går ud på. Det gode liv er altså som at finde en skat med et skattekort uden X. Venner og familie kan ikke finde lykken for dig, men det kan hjælpe dig på vej og være en del af opskriften på det gode liv. Derfra er jagten på det gode liv din egen. Wake from your sleep, the drying of your tears. Today we escape, we escape.